Hej og velkommen til Arctic Circle Trail, en vandresti mellem Kangerlussuaq og Sisimiut her i det vestlige Grønland. Det er den 7. august, og jeg har påbegyndt min Arctic Circle Trail imod Kelliville. Den er 14:40, og jeg har passeret Kelliville for længst. Jeg sigter lidt efter det område, der hedder Katifik, hvor der skulle ligge en lille hytte. Godt på vej. Klokken er blevet 17:18, og jeg står op på en lille fjeldtop på det vilde landskab og mit første flodpas. Det gik super godt. Jeg faldt sgu. Så er det godnat herfra. Jeg er landet i Katifik, cirka 50 km fra Kangerlussuaq. Det har været en ekstremt hård dag, og nu har jeg pakket mig her i soveposen i teltet og venter på, at min aftensmad, min jægergryde, den er færdig. Godmorgen her fra Arctic Circle Trail. Jeg har sovet godt en nat. Jeg sov 10 timer. Og stået op til lidt regnvejr, så på med regnjakken, og så er det bare afsted. Jeg er påbegyndt min vej fra Katifik mod Canoe Center. Så går jeg her på denne fjordkant. Den har kollapset lidt, så det er et udfordrende terræn, men
så blev det slut på dag 3. Vandreturen fra Katifik til Kano Hut. Det har været en meget, meget våd tur. Det er den 9. august. Det er 17:20 i dag, og vejret det er fantastisk. Det har været meget vådt på vejen, men alt godt. Står her med en helt fantastisk udsigt. Vi har taget rigtig mange højdemeter, og vi har fanget en ørred, eller Liv har fanget en ørred. Jeg har ikke endnu, men regner med at få den senere. Vi har også spist og så videre. Helt fantastisk oplevelse herude i den grønlandske vildmark. Klokken den er blevet 19, og jeg har placeret mig her ved en fjeldtop med udsigt ud over det grønlandske landskab, som er fuldstændig betalt. Godmorgen her fra Arctic Circle Trail. Det er den 10. august, og i dag står den på Oles lakseelv. Jeg har overnattet hernede i dalen ved en hytte, men i telt, og det har været koldt i nat. Vejret det var godt nok dejligt i går, men det skifter helt vildt hurtigt. Og i dag der har vi lige omkring frysepunktet.
Så det er anderledes. I dag er en kortere rute, men udfordrende terræn. Kursen er sat mod Oles lakseelv. Det er en stor tundra, som vi begiver os i dag. Det ser nogenlunde sådan her ud. Så var der den første. Ja, tak. Vi er kommet videre fra Oles lakseelv, samler blåbær, som er overalt her i den grønlandske natur, her i tundraen. Vi har placeret hytten, dagens hytte, går videre ind i en bjergdal, hvor der skulle være lidt bedre læ og så videre. De lå kraftig regn og vind, så det er rart at komme ind og være et sted, hvor der er lidt mere isoleret. Det går op ad bakke, og der er et stykke vej nu, men vi er i god tid, og vi er godt kørende på de mange fisk, vi har fanget. Desuden var de andre på trailen også kommet forbi, og de fik selvfølgelig en bid med, som vi synes var helt fantastisk. Status på den 11. august. Det er gået rigtig godt, og jeg har nået den hytte, jeg skulle. Den ligger der, og har fortsat turen her igennem tundraen.
Det gør også, at jeg er halvanden dag foran planen. Og som I kan se, jeg har fået myggenet på, fordi der er sindssygt mange myg. Klokken den er nu blevet 21, og jeg kan se mennesker. Jeg kan se hytten derovre, og nu vil jeg gå over og slå mit telt op. Godmorgen. Det er den 12. august i dag. Jeg har overnattet ved Rumark hytten og går mod Tulek i dag. En mindre tur på 15 km. Vi vandrer ned i dalen, og det er langs elven, der går hernede. Kigge lidt ned i elven, og der er mange små fisk, hvilket betyder, at der gerne skulle være en stor sø for enden, hvor der skulle være nogle lidt større fisk. Så jeg håber på at tage en ørred i dag. Wow. Virkelig smukt.
status her på den 12. august. Mig og Luke, vi går her langs floden, elven. Og jeg har lige taget den største Arctic char. Virkelig smuk, orange, flot fisk herude i et fuldstændig vanvittigt. Luke han går derop, og vi fortsætter hernede af og finder nogle af de gode dybe pools. Det er helt vanvittigt. Fuldstændig vanvittigt. Det er den 13. august, og klokken er 9 her på Arctic Circle Trail. Jeg har stået op til et helt fantastisk vejr, og i dag går turen mod bunden af bjerget Narsarsuaq, som jeg skal bestige i nat eller i morgen tidlig. Jeg er 2 dage foran min plan, hvilket gør, at jeg kan få en ekstra spændende dag i Sisimiut, hvor jeg kan komme rundt og opleve lidt mere af byen. Status her på min næstsidste dag på Arctic Circle Trail er, at jeg er 6-8 kilometer fra kystbyen Sisimiut. For inden mit ankomst har jeg planer om at bestige Narsarsuaq. Det har vist sig at være en noget udfordrende tur, i det at Narsarsuaq er halvvejs styrtet sammen. Det vil sige, man scrambler det meste op af en meget høj bjergside.
det ned til teltet igen. Og i morgen går turen til Sisimiut. Godmorgen her fra Arctic Circle Trail. Jeg er lige vågnet op på Narsarsuaq på bjergplateauet. Det har været rigtig voldsomt hver nat. Jeg er nu ankommet til Sisimiut by. Jeg er kommet ned fra bjerget Narsarsuaq, hvor jeg har overnattet i nat, hvor det har været rigtig slemt vejr. Det er nu den 15. august, og jeg bor her på Hotel Søma. Og sammen med en af de guides, vi har mødt på turen, har vi fundet en lille lokal fisker, der har en pokajolle. Så nu skal vi på fisketur efter torsk. Alright, come on, show 'em off, boys.
16. august, og jeg er på vej til at bestige Præstefjeldet, som er en top, der ligger deroppe. Jeg skal med kystfærgen kl. 20 mod Ilulissat, hvor jeg skal benytte resten af min ferie. Godmorgen her fra Saruk kystfærge. Vi sejler her blandt de små isbjerge og nærmer os stille og roligt Diskobugten. Det er den 17. august i dag, og jeg er lige ankommet til Ilulissat med kystfærgen Saruk. Jeg står her ved byens ende på vej ud mod Isefjorden. Og der skal jeg ud og kigge på den her kæmpe gletsjer. Og jeg kommer også til at overnatte derude i nat. Det bliver super spændende. Det bliver super godt. Det er ved at blive aften herude ved Isefjorden. Jeg er på vej til at vandre ind i baglandet og har planer om at slå mit telt op herude. Det er fuldstændig stille heroppe, og det eneste man kan høre, det er isen, der kælder.
Det er den 18. august, hvilket vil sige min sidste aften her i Vestgrønland. Jeg sidder herude på en elspids og kigger på isbjergene, der kælver og rusker de store naturkræfter, der er heroppe nordpå. Det har været en fantastisk oplevelse her i Grønland, og en kæmpe opfordring til at rejse nordpå og opleve de rigdomme, der er heroppe.